love handler om gulvet i teenageværelse. Det er nemlig sådan, at gulvet i et teenageværelse mange gange ser ud, ligesom det gør her, hvor der er, der ligger håndklæder, der ligger tøj, der ligger sportstøj på gulvet. Og det er faktisk sådan, at det kommer måske som lidt af en overraskelse, men gulvet er faktisk ikke en vasketøjskurv. Det er ikke sådan, at når det er, man har taget tøjet af, så smider man det på gulvet, og så kommer der en eller anden lille fe løbende og tager det op og tager det til vask. Det er sådan, at man faktisk er nødt til at tage stilling til de ting, som man har haft på. Enten, hvis det er sportstøj, så skal det faktisk ud i en vasketøjskurv, fordi så bliver det nemlig vasket bagefter, det kommer i en anden låge. Hvis det er sådan, at man har haft noget tøj på, som man bare har haft på en dag, og man ikke har svedt osv., så kan man faktisk lægge det sammen og lægge det ind i sit skab igen, og så bruge det nogle dage efter. Det er ikke sådan, at tøj behøver at blive vasket, fordi man har haft det på i nogle få timer. Og så er der den sidste, som også er rimelig klassisk, det er håndklæder. Når man har været i badet, og man har været inde og fået tøj på, så håndklæder, det hører faktisk heller ikke til på gulvet. Det er faktisk også noget, som skal ud på badeværelset igen. Så gulvet, det er til at gå på. Det er simpelthen ikke en vasketøjskurv.